Hej Holdings. Velkommen til min kanal. Jeg har brug for nogle subscribes. Så abonner mig helst. Altså, jeg vil gerne have nogen abonnerer, og at de gerne vil følge mig på min kanal. Og ja. Men det var faktisk ikke det, jeg ville tænde for. Bare lige en lille information. I dag skal jeg faktisk teste de her Nørregade kæftbolcher. Ja. Man fik. Måske har I set Thijs', hvor han smager og snørkæmmelser, men det var maltbolcherne, og de er faktisk også rigtig gode. Men dem vil jeg altså også rigtig gerne anbefale til andre, der godt kan lide bolcher. Kæft, det smager godt, mand. Og dem, der bruger kamera, altså Morten Mønster kan jeg godt forstå, at han kan have noget at klippe i det. Men han begynder, så han begynder at bruge en tablet. Hold kæft, det smager godt, mand. De bruger på en tablet. Nu kan jeg lige vise jer, hvor nemt det er at klippe. Vi klipper. Det er noget drik. Filmer vi stadig? Det var dejligt. Okay. Det var alt for i dag. Håber I vil subscribe og købe nogle Nørregade. Jamen, jeg smager slet ikke næste gang. Ses næste gang. Håber du vil kigge med.